Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video her på kanalen, hvor jeg skal lave aftenens transfervindue. 2022 squad hen mod den nye sæson med alle vores spillere. Der er selvfølgelig mange af de unge, jeg ikke kender, så dem kommer jeg nok bare... Hvad vil jeg bare sige? Måske ikke til jer. Jeg tænker måske ikke til at tillæse, eller så til dem bare ind på lån. Men ja, med lidt anderledes content her, så spil et like, hvis I vil se mere af det. Og så lad os bare komme i gang. Kategorierne er, skal blive, så vil jeg have spilleren, skal bare blive. Så den anden det er, du kan bare blive. Altså sådan en, han er god, gider ikke sælge ham, han kan bare godt blive. Så har vi selv til den rigtige plads. Hvad fuck? Okay. Ja, flot. Og selv til den rigtige plads. Selv til den rigtige pris. Ja, det er en, jeg godt være med. Men det skal være den rigtige plads. Men vi er ikke af med ham, men sådan. Hvis muligheden kommer, og det er en god pris, så vil jeg gerne. Og så ender selvfølgelig lån, det er dem, skal bare lånes ud. Farvel og tak, det vil jeg nok godt skal sælges lige meget med prisen. Vi starter med Little Nice og kontraktudløb, så ja, det er farvel og tak til ham. Ham her, jeg har set ham før, jeg ved ikke hvem det er, men ja, det jeg gør med de unge, som jeg ikke kender, det er bare de fleste af dem, der sætter han bare på lån, så jeg er ud med ham. Balogun, som han blev ikke topscorer i ligaen, det gjorde den tidligere aften, som Lacazette for Lyon, men han var deroppe af for Rennes. Fik han anden pladsen, eller fik han bare på den, det ved jeg ikke. Men ja, han var god for dem, Rem, men jeg tror, jeg vil sælge ham. Jeg vil ikke, enten ham eller Nketiah. Jeg synes med hellere, at vi skal bruge Balogun eller Nketiah, men jeg synes, vi skal ud og få en ny angriber som modskifter. Jeg synes ikke, man skal bruge Kajaba som angriber. Jeg synes, han skal bruges som en offensiv med et slash center forward, ikke helt op foran. Så vil jeg gerne have Declan Rice vel til defensiv mand. Så vil jeg gerne have en ekstra, så enten Lafia eller Tchouameni. Og så gerne en ny højreback med, så vi ved ikke får Cancelo. Så måske en Fresneda. Kan vi se, om vi kan få ham. Eller en Boy, ham fra Galatasaray. Og jeg ved ikke, hvem vi skal have. For det ser vist ud til, at vi ikke får... Det kan godt være, at vi bruger Kai Havertz, som man kan bare udskifte. Det ved jeg ikke. Men jeg synes, man skal ikke sælge både Nketiah og Balogun, men bare en af dem. Men vi kan nok godt få mange penge på Balogun. Det ved jeg, om vi kan få en Nketiah. Så jeg vil sige, Balogun selv til den rigtige plads. Ben White. Ja. Ben motherfucking White. Han har startet med... Vi købte ham jo som centralbakke i Brighton. Og så er han bare gået hen og været vanvittig højre bakke. Uden pace dog, han har ikke den offensive i sig, og det er derfor, jeg gerne vil have en ny sådan vanvittig Fresneda, hvor jeg er vanvittig at få ind. Vi har selvfølgelig også Tomiyasu, han har bare heller ikke så meget pace, så gerne en med lidt pace, men ja, Ben White, 100% han skal blive. Det samme med Gabriel, uden tvivl, vanvittig CB, ham og ham kender jeg ikke, så bare lån med ham. Cedric, det er farvel og tak, han har været pis, altså. Patino, okay. Det er et godt ung til den. Der er mange, der gerne vil have ham, og jeg tror, han har nok et højt prisgæld, men... Nå, okay, jeg tog en kater. Sådan der. Jeg vil gerne have ham til at blive... Han var lånt den her sæson, var det til Blackpool eller sådan noget. Hvis der kommer et bud, vil han nok gerne væk. Jeg tror ikke, han vil lånes til Championship igen. Og jeg tror ikke, vi vil bruge ham på førsteholdsfodbold. Jeg tror, han vil enten have førsteholdsfodbold, eller så vil han sælges. Men jeg håber lidt, vi kan beholde Patino. Men wow, du kan også bare blive. Han har været skadet. Måske skal blive, faktisk. Og det kommer jeg an på nu. Han har været skadet hele sidste sæson, og det vil sige, hans prisgæld er meget, meget lav. Så vi kan nok ikke få særlig meget penge, særlig mange penge for... For en Ben White. Men ja. For Ben. Jeg fejler. Vi kan ikke få særlig mange penge for Emil Smith-Rowe. Fordi han har været skadet det meste af sæsonen. Så jeg tænker. Lige giver man sæsonen mere. Og så er hans prisgæld kommet op. Og så sælger han næste år.
Han, det ser også ud til, at, at Tata også kan bruge ham. Ikatia er det samme som Balogun. Jeg vil kun have en af dem ud, men jeg er selv sådan rigtig flæs. Jeg vil helst have Balogun ud, fordi vi kan få flæs penge fra ham. Ham er, ham kan, ham vil jeg være med. Det er ham, der er Nevakami. Han er 15 år. Han er født i 2007. Nej. Pis. Godt. Nevakami. Nevakami. Altså, han er 15 år jo. Men jeg tænkte, at jeg så det, han skal nok ikke låne tid, han skal nok blive et år med, men jeg vil gerne have dem alle sat på, så jeg siger bare låne. Men han skal lige blive på akademiet, synes jeg. Fabio Vetter, han er pis. Ligner ham, der er Katides, som lavede Hitlerjubelscenen tilbage i 13, og blev bandet for livstid. Han er lort, væk med ham. Ikke helt væk, han skal selvfølgelig sælge til den rigtige pris. Men Ressus skal selvfølgelig bare blive. No bare that. Holding, væk med ham. Han er lort. Det er ham, der var lort. Han scorede mod City, så vi reducerede til 3-1, men ellers ikke. Ham og ham kender jeg ikke. Han kan bare låne. Tierney. Den så lidt med Tierney. Har været skadet, det meste er. Men jeg kan godt lide Tierney. Han er sgu en god, når man har ham også i Saf Channels. Han har været skadet det meste af sæsonen. Og hans prisgæld er stadig højt. Så man kunne godt få penge for ham. Og han er jo så god det med. Men jeg, lige nu vil jeg sige, at du kan bare blive. Fordi jeg tror godt, vi kan få lidt mere frem, hvis han bliver. Men Quinius, det bliver et lån. Han scorede mål og sidst i sit debut for Norwich. Og så har han bare været lort for ham. Martinelli, no, bare væk. Ikke væk. Han skal bare blive med Turner. Han skal også blive god backup keeper. Okay, han skal ikke blive. Du kan bare blive. Matt Smith, kender jeg på grund af Kajamot. Lånes igen. Elneny, ham hedder jeg, farvel og tak. Ja. Han er blevet bedre siden de år der, men jeg kan simpelthen ikke respektere ham for det år, han har været her. Så væk med ham. Peppe, det var vores, ham vi brugte flest penge på, sådan 72 millioner pund. Nu slår vi den nok med Declan Rice. Kæmpe stort med over 100, 105. Men er Peppe, jeg tror ikke, om jeg bruger ham. Han er kommet tilbage for at låne Nice, men jeg tænker bare, han skal selv sætte rigtig plads. Ødegaard bliver Partey. Der, han gider ikke til Saudi-Arabien, som der har været lidt, men der har været lidt med Juventus, der har været lidt mere, om han skal tilbage til Atletico Madrid. Og hvis man kan få 50 millioner pund for ham, så vil jeg gerne sige, det kan vi da godt komme til, men ellers så bare blive, fordi man siger, nå, vi får den mount væk med Thomas Partey. Vi skal altså også have en god bænk. Men hvis vi kan få 50 millioner pund, så ja. Ramsdale, han skal blive vanvittig keeper. Wes Nelson. Jeg vil sige, du kan bare blive til Wes Nelson. Ham vil jeg ikke rigtig sælge til mig. Han har faktisk været god for en indskifter for Saka. Vi gerne have en lidt bedre end ham som udskifter for Saka. Som City også har. De har Martes, Foden, sådan nogle kanter. Altså. De har sygt. Og de brokker sig slet ikke over spilletid. Det er vildt. Ham og ham kender jeg ikke, så han skal bare lånes. Ham og ham kender jeg dig. Saka, han skal blive, og han skal altså lægge for os, fordi han er vanvittig. Saliba, han skal opblive. Lukonja, han skal nok lånes igen. Ja. Tomiyasu, du kan bare blive. Magaimon. Ham og ham kender jeg dig. Shaka. Det ser ud til. Jeg tror, der er sådan 99% chance på, at han bliver solgt for 5 millioner pund til, eller euro, jeg ved det faktisk ikke, til Bayer Leverkusen. Ja. Jo, både. Så det er vel bare den. Ham og ham kender jeg ikke. Sinchenko. Han skal blive. Han har været vanvittig, siden vi har fået ham ind. Sinchenko, han skal. Du kan bare blive med et god erfaringsspiller, og nu byder han også lige Kai Havertz velkommen. Han er god. Så Trossard, han skal blive, for vi finder ham. Det gjorde vi så sammen med Jorginho i januar. Og han er været god for os, det må jeg sige. Jakob Kivior, han skal også bare blive. De kamp, han har fået, vanvittigt. Det der kamp mod, den der kamp mod Chelsea, hvor vi bruger ham i stedet for Guapo Holding fra start. Shit, han var god. Vandt bare sygt mange dueller. Tavares, det er bare farvel og tak. Lidt et problem, barn. Han havde så meget potential.
Men han er bare et problembarn, så det gider vi ikke. Farvel og tak til dem. Ja. Og så er vi så færdige. Skal vi sådan se, hvem vil jeg helst have PSG? Det er jo selvfølgelig Saka. Så er det selvfølgelig Saliba. Vi skal have en klippe i forsvaret. Så er det Martinelli. Så er det Jesus. Så er det nok en Ødegård, ja. Ramsdale. Ikke Ødegård. Ja. Gabriel. Ben White. Står her. Ja. Og du kan bare blive, der vil jeg. Der er nok vist noget sådan helt op foran, Cecilia. Som jeg så. Sådan der. Selv til den rigtige pris, der er det bare I to. Der er nok sådan der. Ej, og så kan jeg selvfølgelig helt op for. Ja, der er nok sådan der. Lån der, det gider jeg ikke andre for bedre tak. Ja, det er vel bare en. Ja, Martin Nielsen og kontraktløs, han ligger selvfølgelig klart for. Cedric er lort. Ja, det er vel bare sådan noget. Så det her, det er min Arsenal transfer til 2023. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den. Så ja. Så ses vi i næste video. Like og sub. Hej hej.